Hvis bare for tilfældet, at der er tændt, så vil jeg bruge den her lejlighed til at informere alle, der skulle se det her, om et voksende behov, der er i verden, nemlig behovet for generel tolerance og indsigt i, hvad fanden der foregår omkring dem. Måske en form for filosofisk interesse i menneskelig opførsel. Jimmy, hvorfor alle kæmpe i stykker? Et godt eksempel er den voksne anvendelse af ordet respekt. Du skal respektere det her, du skal respektere det her. Men hvad er respekt? Ifølge den preussiske filosof Immanuel Kant, så kan respekt for andre mennesker defineres som, at du skal vise agt over for deres ret til at tænke anderledes, end du gør. Og hvis du kan respektere det, her har jeg brugt respekt til at definere respekt. Hvis du kan respektere andres evne, andres ret til at tænke anderledes, end du gør, så respekterer du dem virkelig. Det er et godt eksempel på, hvordan respekt bør opfattes, og ikke det, man bruger det til i dag. Så hvis vi bare kunne komme sammen som helhed og måske begynde at nyde alle de ting, og vi har til fælles i stedet for alle de ting, som er der nogen, der siger, så kunne det være, at han tænker anderledes, som jeg gør. Jeg kan ikke forholde mig til det. Gå med dig. Jeg gider ikke høre på det der hippie-pis. Hippie. Du tabte dit kamera en teori. Ja, du kaster jeg det igen. Hippie. Stop volden.